seje hjelme. Godmorgen, venner. Godmorgen, Buster. Og det er så vanligt, tak. En kaffe til at tage med, så gerne. Hør en gang. Jeg har brug for jeres hjælp. Vi skal gøre vores bedste, Buster. Hvad er der los? Vi har arrangeret en særlig træningsøvelse i dag for både politi, brand og ambulancekorpset. Åh, tak. Sagen er den, at der ikke er nogen, der får tid til at gå ud og spise frokost. Det skal du ikke spekulere på, Buster. Vi skal nok køre ud med nogle sandwiches. Ja, det klarer vi. Jamen, så siger jeg tak. Så er den nød knækket. Åh, det skal folk nok blive glade for. Vi ses senere. Hej, hej. Hej, hej, Buster. Hey, må Mia og jeg ikke gå ud med sandwichene på vores cykler? Åh, ja. Må vi ikke nok, hva? Jo, god idé. Selvfølgelig må I det. Kalder alle politi, brand og ambulanceenheder. Kan I høre mig? Her, ambulancekorpset, Buster. Vi kan høre dig. Max her, Buster. Jeg kan også høre dig. Her, brandkorpset. Du går fint igennem. Okay. Nødsituationen, I vil blive kaldt ud til om et øjeblik, er ikke ægte. Men det skal I bare lade, som om den er. Bastian og jeg vil godt se, hvordan I arbejder sammen om opgaven. Hold jer klar, folkens. Okay. Første stop er brandstationen. På med hjelmen, Mia. Det behøver vi da ikke. Vi skal jo ikke så langt. Det er altså lige meget, hvor langt der er. Man skal altid have sin hjelm på. Men jeg ser dum ud med den på. Hej, Buster. Så er vi klar. Tak, Bastian. Kalder alle enheder, kalder alle enheder. Vi har en nødsituation. En nødsituation, der er brand inde i byen. Her kommer jeres instrukser. Kom så afsted, Jule. Vi skal være de første på stedet. Tag hjelmen på, Mia. Nej, det gider jeg så ikke. Kom nu, vi skal ud med alle sandwichene. Men Mia... Kom nu, Martin. Jeg lover at køre forsigtigt, ikke? Okay. Godt arbejde der, Ellie. Godt klaret, alle tre. Der er Raf. Han står og kigger efter sin frokost. Nej, han gør ej. Han holder øje med, om det brænder. Hej, Raf. Hej, hej. Mia, han kan ikke høre dig. Hold nu bare øje med vejen. Eva, du blander dig. Det gør jeg jo også. Mia! Raf kalder Buster. Raf kalder Buster. Mia er kommet til skade på sin cykel. Kan du sende Tina herover for at se på hende? Buster her. Det skal jeg nok, Raf. Du var heldig. Det er bare en skramme. Men du kunne have slået dit hoved, Mia. Hvorfor havde du ikke din hjelm på? Fordi jeg ser dum ud med den på. Okay. Tina kalder Max. Tina kalder Max. Har du tid til at komme herover et smut? Jeg har brug for hjælp. Mia vil ikke køre med sin cykelhjelm. Max her, Tina. Intet problem. Mit navn det er Max, og jeg er super vax. Hey, der kommer Max. Er der noget særligt, du lægger mærke til, Mia? Han kører på Jule. Oh. Goddag, goddag, sandwichmennesker. Og han er sjov. Okay, det er også rigtigt. Men det vigtige er, at han altid har hjelm på, når han kører på Jule. Er det ikke rigtigt, Max? Jepper. Altid. Der kan du se, Mia.
du bør også altid have din på. Men jeg ser dum ud, når jeg har hjelm på. Jeg ser også dum ud med min på, men jeg kører med den alligevel. Bare for at være sikker. Nej, jeg synes, du ser sej ud med din. Åh, synes du? Mm. Okay. Hey, nu ved jeg det. Hvad siger du til det her? Vi slår en handel af. En handel? Mhm. Hør en gang. Hvis du går med til at beholde hjelmen på resten af dagen, så må du derefter helt selv bestemme. Du siger altså, at hun selv må vælge? Jeps, men jeg tager godt vade på, at hun får lyst til at blive ved med at gå med den. Hvad siger du til det, Mia? Ja, okay. Det er en aftale. Sådan skal det lyde. Vi ses lidt senere der. Ja, vi ses. Hej hej, Tina. Og tak. Hej. Hvad går din plan ud på, Max? Det får du at se. Mit navn, det er Max, og jeg er Supervax. Max kalder Bjørn. Max kalder Bjørn. Det er en glimrende plan, Max. Den klarer jeg. Husk også at sige det til Ellie. Okay, Max. Det skal jeg nok. Hej, Bruno. Vi har taget frokosten med. Oh, det lyder godt. De er hundesultne derinde. Kommer I med de sandwich? Ja, de er her. Super. Tak. Kom så, Mia. Lige et øjeblik, I to. Vi har noget til jer. Er det ikke rigtigt, Tom? Nå, ja. Værsgo. Det er nogle særlige makater. Og dem har I fortjent, fordi I sørgede for, at brandkorpset fik bragt mad ud. Wow, tak. Hvor skal vi sætte dem? Jamen, på jeres hjelme selvfølgelig. Jeg har aldrig haft et særligt mærkat før. Du har fortjent dem. Tak alle sammen. Hej hej. Hej hej. Hej hej. Ellie til Bjørn. Ellie til Bjørn. De kommer om et øjeblik. Tak, Ellie. Alt er klart herovre. Hej, unger. I kan tro, vi er glade for at se jer. Tak, Martin. Vi har noget til jer. Det er makater til jeres hjelme, fordi jeg bragt mad ud til ambulancekorpset. Hey, tak, Bjørn. Tusind tak. Det ser flot ud. Tak, Tina. Nyd jeres frokost. Hej, hej. Bjørn kalder Max. Bjørn kalder Max. De er på vej nu. Tak, Bjørn. Vi er klar. I kan tro, vi har glædet os til at se jer. Åh, tak, Mia. Og nu skal I bare se. Vi har sørget for nogle særlige markader til jeres hjelme, fordi I har bragt mad ud til politikorpset. Wow, det er genialt. Nu har jeg 3 mærker på min hjelm. Hey, tak. Hej, hej. Husk at køre forsigtigt. Hej, hej. Sådan, Max. Nu er Mia vild med sin hjelm, og det kan vi takke din smarte plan for. De markader skal nok få dig til at beholde hjelmen på. Ja, for nu kan jeg godt lide at have den på. Den er sej, men du havde ret. Jeg skulle have kørt med den alligevel, for så er man godt beskyttet. Mit navn er Max, og jeg er Super Max. Hold godt øje, Raf. Ja, det ser ud til, at vi får en fredelig dag i venskabsbyen, Gi. Der er nu ikke så fredeligt herovre, Raf. Pelle har lige modtaget et nødopkald. Det er forstået, Gi. Hold godt øje, Raf. Er der på vej i bad, Ellie? Jeg skulle bare fylde vandtanken op til næste nødsituation, Raf. Kan du ikke sige til, hvis Bruno får brug for mig? Bare giv dig god tid, Ellie. Så holder jeg øje med Bruno. Tak, Raf. Man scorer altså kun i volleyball ved at smashe bolden ind over nettet, Hopsa. Her er der
ligeglad. Det er meget sjovere sådan her. Hurtig, Martin. Lav et smash. Hey, kom så, Mia. Ja! Flot klar. Ja! Sådan! Rigtig god. Det brænder i venskabsbyen, Bastian. Stop! Bruno, stop! Jeg skulle have haft øjnene på Bruno og ikke på volleyballbolden. Hvordan skal jeg dog få sagt det til Ellie? Hvad sker der? Hey, Raf, hvor er de alle sammen henne? Jeg er ked af det, Ellie. Jeg glemte at holde øje med det vigtige. De er taget afsted uden dig. Vi hørte Brunos sirene. Hvilken vej kørte det? Burde du ikke være sammen med de andre på Bruno, Ellie? Jo, Martin. De kørte uden mig. Det er altså min skyld. Sejt, ikke? Bastian og Tom klarer aldrig at slukke branden uden mig. Måske kan du køre derud med et af de andre køretøjer med blink på, Ellie. Kom, vi ringer til dem. Jeg har radiokontakt med dem. Jeg kan godt ringe op for jer. Gee, kan du høre mig? Det er en nødsituation. Det er modtaget, Raf. Hvad er problemet? Vi har brug for, at Pelle og hele politiholdet kommer herover med det samme. Jeg kan ikke komme ind. Det går altså ikke. Jeg kan ikke være inde i en politibil. Måske kan du godt være inde i Alma. God idé. Alma er jo større end Pelle. Nej, det går ikke. Alma og ambulanceholdet er også taget til branden. Måske jeg bare kunne gå derop. Det når du aldrig, Ellie. De er allerede langt væk nu. Du kunne også låne mit skateboard. Tak for tilbuddet, Hopsa, men jeg er for stor til at køre på skateboard. Hvad skal jeg dog gøre? Hvor er Ellie? Vi kan da ikke slukke branden uden hende. Så må vi tilbage og hente hende. Men det har vi ikke tid til. Vi skal have branden slukket nu, før den griber fat i en anden bygning. Der må være en brandhæn, vi kan slutte bilen til. Ja, kom, Tom. Der er ingen tid at spille. Wow! Op med humøret, venner. I hænger med snuderne. Bastian og Tom er taget afsted til en brand og efterladt mig her. Du må godt låne Jule og køre efter dem. Tak, Max. Men jeg vil mase Jule, hvis jeg stillede mig op på ham. Kan vi ikke bare binde Jule fast til Hops og skateboard? Hvorfor skulle vi gøre det? Ved at sætte dem sammen får Ellie pludselig dobbelt så meget plads at stå på. Hvor er du vaks, Martin? Sikke en god idé der. Jamen, vil det fungere? Ja, helt klart. Det er genialt. Og så skal jeg bare bruge et par brædder til at forbinde Jule med skateboardet. Og så binder vi bare hele molevitten sammen. Kan vi hjælpe med noget, Max? Vi er ret gode til at binde knuder. Ja, selvfølgelig. Bare kom. Først så skal rebet strammes rigtig godt. Det må ikke pludselig glide af. Okay, Martin. Kan du ikke prøve at køre den, inden Ellie stiller sig op?
sikker som et nybygget rækkehus. Så er det din tur, Ellie. Det virker! Yay! Sådan! Hurtigere! Hurtigere! Det her julebord er vidunderligt! Bastian! Jeg har fundet en brændehane lige derovre på den anden side af tårnet. Godt klaret, Tom. Så kan vi koble Bruno til med det samme. Ellie! Skynd dig, Tom. Sænk min kur ned. Kom så, venner. Den her brand skal vi nok få slukket. Jeg vil godt have lov at sige undskyld, fordi jeg skuffede hele holdet. Åh, det skal du ikke tænke på, Raf. Jeg var helt vild med at suse dig ud af på mit julebord. Jeg tror faktisk, jeg kører det hurtigere end Bruno. Det er umuligt. Jeg er det hurtigste køretøj med blink på i hele venskabsbyen. Jeg lover, jeg aldrig nogensinde vil lade en bold komme i vejen for mit arbejde igen. Ja, du er altid lege, når du ikke er på vagt. Hold godt øje, Raf! Det lover jeg, at jeg nok skal. Timbas løbetur. Godmorgen, Bruno. Hej, Pelle. Har du lyst til noget at spise, Danita? Ja, meget gerne, Tom. Jeg skal bare lige have Timba ud. Timba er vist også ret sulten. Der er sandwich, drikkevarer, kamera. Hej, Timba. Hej, Timba. Hej så. Skal I to på ferie, eller hvad? Vi skal ud og lede efter dyrefodspor fra vilde dyr ude i venskabsskoven, Tom. Jeg vidste godt nok ikke, der var elefanter og tiger ude i venskabsskoven. Ikke den slags dyr, Tom. Vi vil tage en masse billeder af kaniner og hjorte og fugle og sætte dem ind i vores naturbog til skolen. I må godt tage et billede af mig til jeres naturbog. Vil du ikke med, Tom? Det kunne være sjovt. Desværre. Bastian og jeg skal gøre rent på brandstationen i dag. Jeg troede ikke, det var sådan noget rigtige brandmænd lavede. Rigtige brandmænd laver alt muligt forskelligt, Martin. Vi fejer både gulve og tager opvasken. Har du travlt, Tanita? Det er jeg bange for. Jeg har lovet at skrive nogle politirapporter for Buster. Jeg ved godt, du synes, politirapporter er kedelige, Timba. Men det er en meget vigtig del af mit job. Stakkels, Timba. Hvad med, at I tog ham med jer? Mener du det? Mener du det? Jeg er sikker på, at han synes, det er sjovere at være ude i venskabsskoven, end at sidde på et kontor med mig. Hey Mia, se lige dem der. Det er dyr, der har svømmefødder. Så tilhører det nok en and. Kom, Timba. Vi løber ud og finder anderne. Der er hundredvis af andefodspor. Ha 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 ha!
Timba, kom tilbage! Kom, Martin. Han må ikke blive væk fra os. Jeg kan overhovedet ikke få øje på ham. Timba! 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 Er der sket der noget? Jeg tror, der sidder en torn fast i hans pote. Kan du få den ud? Jeg kan da prøve. Undskyld, Timba. Jeg vil jo bare hjælpe dig. Vi må hellere tage ham med over til venskabshospitalet. Tina og Bjørn ved sikkert, hvad der skal gøres. Men Timba kan ikke gå. Tornen sætter sig bare endnu bedre fast, hvis han lægger vægt på poten. Så må vi bære ham hen til hospitalet. Det er han alt for tung til. Vi er nødt til at gøre noget, Martin. Vi kan efterlade Timba her, mens vi henter noget hjælp. Vi kan da ikke bare efterlade ham, så følger han efter os. Måske kunne vi binde ham fast til et af træerne. Men først skal vi beskytte hans pote, så der ikke kommer mere skidt og jord i såret. Undskyld, Timba. Jeg gør det så forsigtigt, som jeg kan. Du skal nok klare dig her, Timba. Vi skal nok skynde os tilbage til dig, Timba. Det lover vi. Bliv her, Timba. Bliv her. Jeg løber over til Alma og ambulanceholdet. Så går jeg over og fortæller Tanita, hvad der er sket. Åh, tag det roligt, Mia. Ellers så får du det bare skidt. Alma, vi har brug for din hjælp. Timba er kommet til skade. Han er ude i skoven. Tanita, Timba er kommet til skade. Åh, hvor er han? Ude i skoven. Vi var nødt til at efterlade ham derude. Han kan ikke gå. Er du sikker, Martin? Der er masser af steder, der ser ens ud ude i skoven. Jeg mener, det var her. Se! Det er Timbas fodspor. Okay, vi må hellere lede efter ham i to grupper. Bjørn, Mia og jeg går den her vej. Martin og Tanita, følg efter mig. Fodsporene ender her. Men der er flere herover, Tina. Timba må have løbet den her vej. Der er friske fodspor her. Tror I håret her er Timbas? Det er helt sikkert Timbas. Han var hængt fast i nogle af grenene, da han løb ned af den her sti. Ja, så ved vi i det mindste, at vi er på rette vej. Denne vej! Vi troede, du var blevet væk fra os, Timba. Hej, Timba. Hvad foreslår du, Tina? Måske skulle du prøve at fjerne tornen med en pincet, Bjørn. Bare rolig, Timba. Jeg fik den! Flot klaret, Timba. Rolig nu, Timba. Vi er ikke færdige. Jeg skal lige rense såret på din pote og give dig en forbinding på. Skal vi ikke tage et billede af Timba, der ligner en såret soldat? Smil, Timba! Du er en meget modig dreng. Du fortjener en smiley på poten. Og I to fortjener også en smiley, fordi I fandt Timba igen. Tak, Bjørn! Tak, Bjørn! Nu er ikke noget med at hoppe rundt, Timba. Du må ikke ligge væk på poten i et stykke tid.
Nu har du chancen for at se, hvordan en transportabel båre virker. Du bliver i hvert fald båret ud af venskabsgården med stil. Se, Pelle er klar til at køre dig hjem. Hej, Timba. Bare rolig. Inden du har set dig om, er du tilbage i kurven på politistationen. Det var det. Du må holde godt øje med ham, Tanita. Hans sår skal renses 2 gange om dagen, og han skal hvile sig en del. Jeg tror ikke ligefrem, at Timba bliver en nem patient, Tina. Nej, sikkert ikke. Men det er den eneste måde, han bliver rask på. Tak for al jeres hjælp. Det var så lidt, Tanita. Farvel med jer. Farvel. Altså, det var meningen, vi skulle tage billeder af de vilde dyr herude. Men vi endte bare med et par billeder af ænderne og af Timba med hans forbinding om benet. Vi er vist nødt til at starte forfra. Vil I gøre mig en tjeneste? Selvfølgelig. Ja, klart. Lad være at tage Timba med næste gang. Tanita har ret. Nå, han skal lige komme til oven på det her eventyr, før et nyt kan starte. Vil I have et lift hjem? Ja, tak. Så hop ind.